I den video her vil vi gerne vise lidt om, hvad du kan ind under indstillinger på din Android-telefon. Du kommer ind i indstillinger ved at trykke på din menuknap nede i venstre hjørne. Tryk indstillinger. Her vil du få en menu med alle de indstillinger, du kan på din Android-telefon. Øverst oppe har vi trådløst og netværk. Her vil jeg lige vise de mest grundlæggende ting, som du har behov for at få sat din Android-telefon op. Vi kan gå ind under Wi-Fi-indstillinger. Her vil du kunne se, hvilket netværk, der er tilgængeligt. Hvis du ikke kan finde nogen, har du muligheden for at trykke på menutasten, og der vil komme en funktion op, der hedder scanning. Tryk på den. Nu vil den stå og scanne. Når den er færdig, vil du kunne se de trådløse netværk, der er i dit område. Når du har fundet et netværk, du gerne vil tilsluttes, trykker du på den, og nu vil der komme en ny pop-up frem. I det tilfælde her er jeg tilsluttet, men du vil kunne indtaste din password og vil kunne trykke på forbind. Nu vil din Android-telefon gerne skulle forbinde sig til Wi-Fi-forbindelsen, og øverst op under Wi-Fi vil du se, at den nu gerne skulle skrive forbundet til dit netværk. Du har også muligheden for at trykke menu, gå over i og tryk på avanceret, tryk på Wi-Fi, sovepolitik. Her har du muligheden om at indstille tre forskellige punkter. Det kan være, at du gerne vil have, at din Wi-Fi-forbindelse skal slukke, når din skærm på din Android-telefon slukker. Det kan også gerne være, at du ikke vil have, at din Wi-Fi skal være slået til, når den er tilsluttet. Og du kan også vælge aldrig. I det tilfælde har jeg valgt aldrig, fordi jeg gerne vil være online 24/7 og altid sætter min Android-telefon til ladning om natten. Det skal også siges, at Wi-Fi i sig selv ikke sluger helt vildt meget strøm, så derfor kan det anbefales at sætte den til aldrig. Udover det, har du muligheden for at gå ind i Bluetooth-indstillinger. Jeg bruger selv rigtig meget Bluetooth-headset i min hverdag, og her har du muligheden for at gå ind og trykke på søg efter enheder, og her vil der stå, at den scanner. Når den har fundet den enhed, du gerne vil tilslutte, vil den dukke op hernede under Bluetooth-enheder. Du vil kunne klikke på den, og der vil komme en pop op frem med, at der eventuelt skal indtastes en password. Det vil du kunne læse mere om i den brugermanual, der er med til din Bluetooth headset for eksempel. Når den er tilsluttet, vil du kunne se, at der står hernede, at den er forbundet til dit Bluetooth headset, og derefter er alt, som det skal være. Du har også muligheden for at indstille enhedens navn. I det tilfælde her hedder den Galaxy S2. Man har også mulighed for at skrive sit eget navn, hvis man har lyst til det. Herinde har du også mulighed for, hvis det er sådan, at du vil dele applikationer eller andre ting med dine venner eller familie over Bluetooth, og kan gå ind og trykke på synlig. Nu vil din telefon over Bluetooth være synlig i 120 sekunder, og derefter vil den deaktivere. Hvis du har behov for længere tid, går du igen bare ind og trykker på synlig. Herinde har du også muligheden for at opsætte din mobile netværk. Det er det, man kender fra APN-opsætninger. Der trykker du på adgangspunktnavne, og her vil du se to. Det kan i mit tilfælde som her være Telmore Internet og en, der hedder Telmore MMS. Hvis du ikke har den rigtige opsætning, har du muligheden for at trykke menu hernede i bunden, højre hjørne, og trykke på ny APN. Inden på vores hjemmeside har du også muligheden for at finde opsætningsguide til de forskellige teleoperatører. Her står der præcis, hvad du skal indtaste i alle disse rubrikker. Og når man er færdig, vil man bare kunne trykke på menuknappen nede i venstre hjørne og trykke gem. Når du indstiller din APN,
så vil du få en, der er til internet, og måske vil den ikke være aktiv fra starten af. Derfor vil det måske kunne være en idé at trykke herude, sådan at den får en grøn lys diodeknap herude til højre. Når du har gjort det, vil du nok højst sandsynligt skulle slukke og tænde din telefon igen, før at du kan gå på internet og bruge MMS. Nogen vil opleve, at de kan bruge det med det samme. Herinde under har du også muligheden for at sætte den til, om det både skal køre på GSM-net og 3G. Du har også muligheden for kun at vælge, at den skal køre på GSM-nettet eller på 3G-nettet. Det kan være, at du bor et sted, hvor 3G-forbindelsen ikke er super god. Derfor vil det kunne være en super fordel at kun vælge GSM. Nu vil du kunne opleve, at den lige mister forbindelsen i få sekunder og vil komme på fuld styrke igen. Du har også muligheden for at gå ind og vælge din teleoperatør manuelt. Og her vil den stå og søge imellem dem, man har mulighed for at vælge. Og i det tilfælde kommer der TDC, 3, Telia og Telenor frem. Her kan du klikke på den, som du har, og i det tilfælde her vælger jeg TDC Mobil. Under opkald, der har du muligheden for at opsætte afvisning af opkald. Det kan være individuelt, hvordan man gerne vil have det til at fungere. Man har også mulighed for at opsætte viderestilling, og man har også muligheden for at opsætte til telefonsvar. Hvis man klikker ned på telefonsvar, kan man indtage sin telefonsvarnummer og på den måde videresende sin opkald til sin telefonsvar. Ind under yderligere indstillinger har du muligheden for at slå banke på til og fra. Du har også mulighed for at vælge, om dit nummer skal være skjult, eller om den må vise dit nummer, når du ringer til andre. Du har også muligheden for at sætte flueben ud for automatisk genopkald. Det er f.eks. i de tilfælde, hvor du ringer en op, og den ikke går igennem, så vil den automatisk ringe op efter en antal sekunder. Ind under lyd har du muligheden for at indstille vibrator. Der har jeg sat den til at stå på altid. Du har også mulighed for at slå vibrator fra, hvis det er noget, du ikke synes er specielt rart. Du har også mulighed for at sætte den til kun at vibrere, når lydløs er slået til. Og du har også muligheden for at slå til, når lydløs er slået fra. Du har også en mulighed for at opsætte din lydstyrke på indgående opkald og medie generelt, din system og beskeder. Her kan vi også anbefale at hente Volume Control inden for Android-markedet. Her har du muligheden for at indstille alle dine ting fuldstændig sådan, som du gerne vil. Jeg kan lige hurtigt vise, hvordan det fungerer. Hvis jeg kan finde den. Den var der. Den har man mulighed for at lægge ud på sin startskærm, så den er meget hurtigere at komme til. Her har du muligheden for at indstille ringestyrken, og du har mulighed for at indstille lyd på MMS, SMS og e-mail. Her har du også muligheden for at indstille medievolumen. Det kan du så også selv indstille, når du afspiller en video eller musik for den sags skyld. Du har også muligheden for at indstille lydstyrken på din alarm, hvor højt det skal være. Så her har du rigtig mange muligheder, og til sidst heroppe, den vigtige, en af de andre ting, der også er vigtigt, det er system, lyd
når du for eksempel hører en bip eller en eller anden ting over, at det må du ikke eller sådan noget. Det kan du også skrue op og ned for. Og her har du også muligheden for at slå vibrator til og fra ved sms, mms og e-mail og til opkald. Du har herinde også mulighed for at indstille din ringetone. Her har du mulighed for at trykke på Android-system. Her vil der komme forskellige op, som er forinstalleret på din Android-telefon. Du vil også kunne trykke Select Musik. Og her vil du kunne gå ind, hvis du har lavet en mappe, hvor du har tilføjet musik i. Du har også mulighed for at lave din ringetone for besked om. Og det er samme gang, til samme fremgangsmåde. Og kan gå ind og trykke Android-system. Og her vil de forinstallerede lægge. Og Select Musik har du muligheden for at gå ind, hvis du selv har lavet en mappe, hvor du har lagt eksempelvis sms-lyd ind. Du har også mulighed for herinde under lyd at sætte flueben i nogle forskellige ting. Det kan være berøringstoner. Det er, når du bruger tastaturet, så vil du kunne mærke, at den vibrerer. Du har også muligheden for at sæt lyd ved skærmlås, sådan du kan høre, når du låser den op. Ind under skærmen har du mulighed for at sætte din lysstyrke. Som standard er den sat til automatisk lysstyrke, så finder lyssensoren ud af, der sidder oppe i toppen af din Android-telefon, ud af, hvor stærk din lysstyrke i skærmen skal være. Jeg har slået den fra og kører som regel altid omkring på det niveau her. Herinde har du også muligheden for at sætte flueben i, om din skærm den skal rotere automatisk, når du er inde i applikationer. Eller